see. Den kjole. Det er kun begyndelsen. Hun smider det hele. Jeg kender hende. Se, hvordan hendes hænder det bestemmer. Jeg kan kigge flere timer på hende. Endda bare på et billede af hende. Den måde, hun bliver sur over, at jeg stadig læser Tintin. Det kan jeg egentlig godt forstå. Det er det værste af det hele. Hun er altid i gang med 5 forskellige ting på samme tid. Den måde, hun tager tøjet på, lige inden gæsterne kommer. Den måde, kjolen ikke er lynet op i ryggen, når hun skynder sig ud i køkkenet med mine kaffekopper. Bare det at gå rundt om sengen, gør hun til en hel ballet. Hun morer sig. Hun svæver gennem rummet, mens hun retter på bestikket. Den måde, hun skubber ting ind under gulvtæppet på, med de samme bevægelser som en hund, det gør det sted til, hvor den lige har tisset. Den måde, hun nyder det. Alt det skal blive anderledes fra nu af. Jeg er ikke din bror kom for sent, hva'? Skal du have de der bukser på? Sabine? Ja? Elsker du mig? Ja. Du svarer for hurtigt. Ja. Det gør jeg. Oh. Fire år uden beviser. Fuck, ved du hvad, jeg skal lige sige hej til nogen. Ja, jeg ringer senere. Hej. Hej, Sabine. Hej. Nå, har du tid til at sige goddag? Ja, selvfølgelig. Hej, Sabine. Godt at se dig. Ja. Ej, hvor ser du dejlig ud. Jeg gør hun ikke. Hun er så lækker. Undskyld, I kommer for sent. Og gør vi det? Det gør vi det. Ej, Sander, har du stadigvæk fundet det ur? Nej, men jeg fandt den her. Trøstebrim til lillebror. Hvor er han henne? Ej, Adam? Han flotter sig rigtigt. Adam? Ja. Adam? Nå, der er du. Du har stadig ikke fået dig stryger, nå? Nej, det har jeg ikke. Hej. Gik kom. Ja. Ja. Hey. Trøstepræmie. Nej, den var inden den matchbot. Ja, ja, så siger vi det. Gem den lige til en speciel aften, ikke? Okay. Har du lavet det der? Ja, det er det. Det ser fandme lækkert ud. Ja. Mm-hmm. Nå. Passer jeg godt på storebrors lejlighed? Hvad? Husk at bruge fiskene. Ja. Kommer du ikke ud og siger hej? Jeg kommer ind og siger hej. Hej, der var du jo. Åh, oh, du kysser sig. Hej, Adam. Hej. Nå, velkommen. Tak, fordi vi måtte komme. Så det skal jeg tage din jakke? Ja, jeg skal lade det til dig. Tak. Hvor er de fine. Ja, og det er ikke nogen trøstepræmie. Ah, så snakker vi ikke mere tennis i aften. Sådan er reglerne. Ja, og nu er det jo altså ligesom ikke os, der har fundet på. Nej, så må I bare spille bedre. Nej, jeg ringer til tennisforbundet. Jeg nægter at tro på, at man bytter side efter 7 bolde i en... Tiebreak. Tiebreak. Ja. Hov, hvem var det, der sagde, at vi ikke skulle snakke mere om tennis i aften? Det er også Sabine, hvordan går det med studierne? Mm. Bliver du snart en lige så stor og farlig advokat som Sandermanden? Ja. Ej, jeg bestod jo i mandags, så... Det er så godt. Jeg med det, for jamen, det er også kun på grund af Sanders fantastiske hjælp. Hvad er det, der sidder der? Ja. Apropos arbejde. Det der, det der manuskript, du viste mig, var, har du fået det afleveret? Hvad er den idé, den må skulle være penge? Adam? Er noget i vejen? Hvad? Nej, jeg...
Jeg er ved at skrive på noget andet. Nå, godmorgen. Det er noget, der handler om os fire. Nå, jamen, du er stadig sikker på, at jeg ikke skal ringe til ham der. Hvad hedder han? Det er han? Spændende. Du den der? Klart. Nej, du kan ikke blive det billet til resten af livet. Adam, lad du selv at hjælpe dig. Det er jo godt, det du skriver. Det smil. Hun sidder der og smiler, som om alting var i sin skønneste orden. Det er fantastisk. Hun kan gøre hvad som helst, så længe hun smiler til mig på den måde. Gud har virkelig skabt kvinden med de stærkeste våben. Og de ved det ikke engang selv. Nogle af dem i hvert fald. Hun er ikke bange for noget. Hun streger gamle aftaler ud i kalenderen, som om de først var overstået, når hun havde streget dem ud. Jeg tror også, at der kan være strøm i regnet. Kom, hop herop bagpå. Adam. Hvis nu der kommer nogen, der ejer den der, hvad så? Hun får morgenmaden til at sende mig sine egne små budskaber. Ikke til at tage fejl af. Godmorgen. Har du sovet godt? Ved du, hvad jeg har set i avisen i dag? En skrivekonkurrence. Jeg elsker, når hun kræver noget af mig. Hvad siger du? Hvad jeg siger? Det er da god tid til. Ved du hvad? Jeg ved, at... Den måde, hun hisser sig op på, hvis tingene ikke sker lige med det samme. Jeg kan da bare skrive det. Du får aldrig gjort noget som helst. Jeg har allerede valgt, at det er hende, jeg skal leve mit liv med. Hvis vi altså overlever den her aften. Adam? Hvad tænker du på? Ej, nu sidder de og flirter igen. Mm. Bare roligt, det går, når I bliver gift. Åh, det mener du jo ikke. Nå, er I parat til hovedretten? Mm. Ja, ja, det var lækkert, Adam. Den var inde, den bold. Ja, ja, okay, så siger vi det. Det er også kun fordi, jeg elsker dig. Der er forresten en grund til, at jeg inviterede jer. Inviteret? Hey, I tabte kampen, taber det gemiddag, sådan er reglerne. Og nu snakker vi absolut aldrig nogensinde udgenkaldt mere om den fucking kamp. Nogensinde. Ej, hvor ser det lækkert ud. Få din tallerken. Mm. Ja, damerne først. Nej, men der er faktisk en grund til, at jeg inviterede jer. Ja? Der er noget, jeg gerne vil spørge om. Ja, hvis det er noget med den kamp, så er jeg skrevet. Og... Nå, hvad er det så? Ja, det er et spørgsmål til dig og Sabine. Har I to en affære? Og hvad for noget? Jeg spurgte, om det er rigtigt, at dig og Sabine har en affære? Ej. Hvad fanden snakker du om? Jamen, det er fordi, at ja, i forgårs der fik jeg tidligt fri fra arbejde. Men så tænkte jeg lige, at jeg ville besøge dig, Sander, op på dit kontor. Jeg skulle maile et manuskript, og computeren ude på mit eget arbejde, den var gået ned. Hej, Adam. Hej. Er Sand oppe på kontoret? Nej, han er til frokost med en klient. Jeg elsker at sidde oppe på dit kontor, når du ikke er der. Det gør jeg nogle gange. Så forestiller jeg mig, at jeg er dig. Så da jeg sad der, så fik jeg øje på noget. Jeg ved godt, det ikke er pænt at læse andre folks breve, men... Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Adam, du har fandme en livlig fantasi. Du ved godt, at Sabine læser jura, ikke? Og jeg hjælper hende med hendes opgave i retspleje. Du skulle da bare have kigget ind.
Jeg er ked af, hvis du har misforstået noget. Du skal da også altid lave historie ud af alting, Adam. Det er da helt utroligt med dig. Vil du have mere vin? Ja, tak. Og desuden, hvad fanden laver du inde i min computer? Jeg lånte den bare. Nå. Ja, men du kunne glad for, du er min lillebror, for jeg er kommet i fængsel for mindre. Ja. Fuck! Hvad? Ej. Hvad er der, Sander? Jeg glemte det. Mikkel? Jeg lod Morten Hård ringe tilbage i aften omkring den der famøse joint venture med partners. Kender det, jeg fuldstændig svigtede ud? Jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til at vende snuden hjem af. Ej, ikke allerede. Jeg har da ellers lavet dessert. Ej, hvor ærgerligt. Åh, skal det være klokken blevet? Bare det 11. Ej, så bliver jeg simpelthen nødt til at tage hjem. Jamen, den rapport, den ligger og skriger på mig. Jeg er altså virkelig ked af det. Det gør ikke noget, vi skal også rigtig tidligt op i morgen, så det er fint. Ja, jeg skal bruge en vogn til Nørrebrogade 176. Alexander Schulenburg. Nej, Burr. Nej, Burr. Jeg henter desserten. I kan godt nå det. Skynd dig, skynd dig, skynd dig. Sabine, der er dessert. Ej, hvad er det? Hvor dejligt. Det er citronformage. Citronformage? Er det et retro? Helt ærligt, du sidder ikke stadig og tænker på den historie, hvad? Det er fuldstændig ligesom dengang, da du troede, jeg havde stjålet din fjernstyrede bil og solgt den til Morten. Men det havde du da også. Det havde jeg da ikke. Det havde du da. Hvorfor måtte mor ellers købe den tilbage til mig, da hun opdagede? Det var jo ikke sådan, det var. Og alligevel så gravede du tårnet fra min nye skakbræt ned ude i haven som hævn. Nå. God citronformage. Nå, men efter den der frokost der på Plaza, så fulgte jeg... Adam, vi vil gerne høre din fine historie, men taxaen er her lige om lidt. Tror du ikke, det er bedre? Nej, jeg vil tale om det her nu. Hvad fanden bilder du dig egentlig ind? Du sidder og beskylder din egen storebror for sådan noget. Tror du ikke, du har brug for noget ferie? Eller? Du må da være fuldstændig... Nå, så er den her. Skal du ikke miske? Tak for mad. Det var lækkert. God rødvin. Så vi bare håbe, at I tager revanche på onsdag, så vi kan give middag næste gang. Ja. Nå, men så ses vi jo på onsdag. Hallo? Ja, det er taxa til Schallenberg. Skal vi køre? Nu bliver vi lige og spiser dessert, Sander. Vi er der om 2 minutter. Bare sæt taxa middag. Vi kommer ned nu, ellers er der 100 oveni. Ja, whatever. Bare vent. Jamen, I kan jo få den med. Jeg kan bare pakke den ind. Det gør ikke noget. I bliver bare. Og kæft, den hosler. Efter den der frokost på Plaza, så fulgte jeg efter, jeg ud af restauranten. Ej, det er fint. Jeg fulgte efter, jeg ud af receptionen. Og der hentede I en nøgle. Og så kørte I op med elevatoren, men jeg fulgte efter jer op ad trappen. Jeg så også, hvilket værelse jeg gik ind i. Værelse 419. Og jeg så, at døren til værelset ved siden af, den stod åben. Jeg gik derind og kravlede over på den anden side. Op over balkon. Thank you.
Adam. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden det er, du snakker om. Jeg kan kun sige, at i min verden, der plejer man at skulle have nogle beviser for at komme med så grove beskyldninger. Kan du ikke se, hvordan det ville se ud, hvis anklageren sagde til den anklagede, at han troede eller følte, at han var skyldig i mord? Det holder jo ikke, vel? Du glemte det. På hotellet. Hvad? Adam, vi taler om det her alene. Undskyld, prøv at høre en gang. Undskyld, vi skal ikke have nogen taxa alligevel. Nej, det går sgu da ikke. Du låner 100 kroner oven i. Det er helt grøn. Så gider du lige at vente 5 minutter mere? Okay, tak. Undskyld. Veronica, jeg ved godt, at jeg skulle fortælle dig det først. Du må undskylde det her. Er du overhovedet sikker på, at vi vil finde ud af det? Ja, det gør jeg da udefra, at vi er i samme båd. Nej, det er vi ikke, Adam. Jeg er gift. Jeg vil ikke vide sig noget. Jeg vil ikke skilles bare, fordi du skal rende rundt og lege detektiv. Hvordan kan du lukke øjnene for det her, Veronica? Er du naiv? Hvad med Mathias var? Han er 3 år. Jeg vil ikke være enig mor. Du behøver ikke at blive skilt. Der er andre måder at gøre det her på. Prøv at høre. Du skal gå med tilbage. Jeg har en idé. Hvad fanden snakker du om? Alexander, sæt dig. Det her, det er ikke en hævn. Det er en redningsplan for os alle 4, så vi ikke bliver uvenner. Sabine? Jeg forstår dig godt. Det er det værste af det hele. Adam. Jeg har været røvsyg. Det var synd, det hele skulle nå så langt ud, før jeg overhovedet fattede det her. Sabine, alting, det kan jeg godt love dig. Alting, det bliver anderledes fra nu af. Og Sandra, du har jo også altid sagt, at jeg skal tage noget mere initiativ, ikke? At jeg skal handle. Ligesom dig. Du er så sjov, ikke? Og du er så charmerende, du. For dig, der har sex og kærlighed overhovedet ikke noget med hinanden at gøre. Det her, det er bare et eventyr for dig. Inderst inde, der elsker du Veronica. Men du kan simpelthen ikke lade være. Sådan har du altid været. Jeg kender dig jo, ikke? Du er min bror. Så. Det har virkelig givet mig et seriøst spark i røven. Det kan jeg godt love jer. Fra i aften er der ingen, der nogensinde skal savne initiativ fra min side. Eller vores side. Og endelig så vil jeg godt spørge... Adam, kan vi ikke tale om det her alene? Nej, det kan vi ikke. Vi vil ordne det her med det samme. Vi vil få balance i tingene. Men jeg bliver nødt til at spørge om en ting først. Elsker I hinanden? Nej, selvfølgelig gør vi ikke det. Hvad fanden laver I? Vi er på vej ind i soveværelset og... Ja. Adam! Adam, nu stopper du. Alexander, slip ham! Hvis du vil have den mindste chance for at få mig tilbage, så sætter du dig ned lige nu. Og venter. Røvhul. Så kan I jo spise lidt dessert imens.
Veronica, jeg synes, at du er en virkelig dejlig kvinde, okay? Jeg havde bare ikke tænkt mig, at vi skulle gøre det her i virkeligheden. Hvad? Det sagde du da ikke noget om. Vil du ikke have hævn? Nej, så vil man til at tro, at vi er ligesom dem, ikke? Det er meningen, de skal tro, der er balance i tingene. Jeg kan ikke undvære Sabine. Du får mig da ikke til at tro, at vi er sammen, hvis vi ikke er det. Jo, det gør jeg. Aha. Hvordan? Monika, kan du godt tage det på igen? Adam, det... slap nu af. Er det ikke bare, fordi du ikke tør? Jeg ramte noget. Nej. Ramte panden. Hej. Kom nu, du har jo selv startet det. Lad os se, hvor sjovt det er. Så er vi jo ligesom den. Ja, måske. Jeg vidste hele tiden det med Sander, at han er utro. Sådan noget kan man bare mærke. Tak så med at køre. I skylder om 400 kroner. Er I klar over det? Hvad sker der her? Hallo? Adam! Hvor er du godt der? Lad så op!
Nå, men tak for mad. Veronica! Veronica, vent! Jeg gider ikke køre med jer længere. Det er Veronica, kør nu bare. Vent! Nej! Veronica, åbn nu døren. Nej! Stop! Bare kør. Er der så balance i tingene nu? Jeg vidste ikke, at du kunne gøre sådan noget. Det kan jeg altså. Ja, åbenbart. Lige pludselig så kan du alt, hva'? Mm, ja. Men Adam, hvorfor kunne du ikke bare have sagt noget om alt det her før? Hvorfor fanden skulle du køre så langt ud? Jeg har jo savnet dig, mand. Du sidder fandme altid foran den skide computer. Prøv at se, det her råd! Du siger altså, det er min skyld, det her? Har du ligget der og knippet hende? Kæft, hvor er du langt ude. Undskyld, hvem er det, der er langt ude? Du har sgu da ligget og knippet Sander 1000 gange frivilligt. En gang. Jeg har gjort det her for vores skyld, okay? For vores skyld? Ja, det har jeg. Prøv at høre på dig selv. Du har gjort det her for vores skyld. Du har ligget... Eddermame har stor forskel på, om det er noget, man kommer til, eller om det er noget, man gør overlagt. Og det her, det er du beregnet. Du er jo iskold! Hvad siger du er iskold her, hva? Nu flytter jeg. Jeg gider ikke det her med. Står du det? Farvel. Jamen, så gør det. Hæ? Så gå! Hey, du må ikke gå. Undskyld. Prøv at høre, vi er nødt til at tale om det. Jeg har nu råbt, jeg kan ikke! Adam! Adam! Vi snakker ikke mere om det. Tag hjem til din kone. Hvis hun stadig er der. Adam. Det her i aften, ikke det her, du har gjort det. Ses vi til tennis på onsdag? Ej, der går sgu nok lidt længere tid.
gik efter planen. Alle gjorde, hvad de skulle. Bortset fra mig selv. Jeg ved ikke, om vi nogensinde kommer til at kunne tilgive hinanden for det her. Thank you.